Her på Gammelskivehus har vi vores helt egen nisse. Det har vi vidst lige siden 1890. Dengang indsamlede folkemindesamleren Evald Tang Christensen en række beretninger om nisser på hele Skiveegnen. Vores nisse på Gammelskivehus var kendt som en rigtig drillenisse. Nissen holdt til på loftsbjælkerne oppe under taget, men nissen brugte også sin tid på at drille gårdens hund. En dreng på gården syntes, at det var synd for hunden, så han besluttede en dag at skubbe nissen ned fra loftsbjælkerne. Straks fik hunden fat på nissen og gav sig til at ruske i ham. Nu blev nissen for alvor gal. Nissen ville have hævn. Så midt om natten, da drengen lå og sov, lagde nissen et bræt på gårdens brønd ude på gårdspladsen. Nissen bar nu drengen ud af huset og lagde ham oven på brættet. Der lå drengen nu i den dybeste søvn og risikerede at falde ned i den flere meter dybe brønd. Helt ondskabsfuld var nissen dog ikke, for nissen stod hele natten og vogtede over drengen, så han ikke faldt ned i brønden. Er historien mon sand? Det er den naturligvis, for når vi en gang imellem hører en knirkende lyd i de gamle bjælker her på Gammelskivehus, så er det naturligvis nissen, vi kan høre.